Nu vil jeg cykle op til Ruskercenteret. Det regner. Jeg vil stadig cykle op til Ruskercenteret og se, om de kan fikse min telefon eller en mobilforretning derinde, om de kan fikse min mobil. Fordi det er rimelig... Altså, jeg får snart lange løjer det her. Ja. Sådan der, så vi kommer frem. Lad os se, om vi kan få den fikset. Det havde de ikke tid til. Jeg gider ikke mere. Nu gider jeg ikke mere. Hvor er det, så må du kraftedeme have mere end én fucking ansat til at bygge det lort, mand. Høj, hvor er jeg negativ lige nu. Nu cykler jeg ind til byen for at mødes med Mathias, så skulle jeg alligevel, så kan jeg lige prøve at se, om der er nogle butikker, der er åbent. Det andet regner jeg ikke med, jeg ved ikke. Nu prøver vi at se, om de kan fikse den, eller om de bare siger, jeg ved ikke, hvad der gør, du kan ikke få den lad. Så lad os gøre det. Jeg vil bare gerne have fikset min fucking mobil, mand. Hvor svært kan det fucking være, mand, med alle de fucking iPhone'er? Pis, mand. Så kommer man lige på bedre tanker. Natalies gamle Huawei der har den mikro SIM-kort. Kan den overhovedet køre Pokémon Go? Adapter. Åh, man altså. Jeg ved ikke, om det hedder Nana eller hvad det gør. Ja, men det er fordi, altså prøv at høre. Jeg kunne leve med det, hvis det ikke var fordi, at skærmen var så mørk, at jeg ikke kan gå ude i virkeligheden, altså ude i offentligheden. Og jeg kan ikke se nogen Pokémon'er på den. Det er derfor. Fuck, du har kedet dig, du har, når du har lavet det der. Ja. Men det bliver lidt svært at holde den her. Jeg har det, sådan en kan være i. Okay. Ej, det er selvfølgelig ude. Ja, lidt. Hvad har du gjort med den der? Jamen, den smager af plastik. Det er også plastik, sjovt med. Ja. Så den her smager jo ikke af din mor, bare fordi det er en dåse. Ja. Det var faktisk sygt smooth, det der. Tak. Jeg tror, det ville se mere dumt ud. Kan du lige prøve at gøre sådan her, som om du vælger? Det var til funken, ikke? Jeg tager ikke lige på snart, mand. Der er ikke mere. Okay. Take 10. Får man XP'en, når ikke de udklikker? Nej. Så er vi færdige med at cykle rundt. Min mors sadel, det faldt af hele tiden. En eller anden mærkelig grund. Jeg tror, der faldt en eller anden mærkelig dag. Så og jeg kan stort set ikke se noget på min Pokémon-skærm, på min iPhone-skærm. Men nu skal vi mødes med Lunde, og så tror jeg, vi kører lidt rundt i bil. Og stopper nogen. Det ved jeg. Jeg ved ikke, hvad vi skal nu. Ved du det? Nej. Okay, vi finder ud af det. Men vi har i hvert fald kørt rundt. Jeg tror, vi har kørt rundt i et par timer. 5 timer, tror jeg. 5 timer? Hvis vi tog afsted klokken 1, så er det 5 timer nu. Okay, vi har kørt rundt i 5 timer. Standard. Det er min egen. Er også sket meget siden sidst. Nej, det er hans svigermors. Ude der, hvor jeg bor, mand, altså. Nej, men vi skal heller ikke helt derude. Nå, okay. Jeg tror, vi er nødt til at køre rundt
I hvert fald det dummeste er at køre rundt inde i byen, fordi vi kan ikke rigtig komme ned ad vejene og sådan noget. Nej. Så vi skal ud på... Vi skal faktisk ud i Outback, eller hvad ja, fanden ja, vi skal ud og... Kasper, nå, kan du swing mine der? Du vil se, den går sikkert for hurtigt til at kunne nå det. Jeg skal have jeg fik den fanden. Jeg skal have Master Balls. Nej, det får jeg ikke. Great Balls. Nå, Master Balls. Nej, det er der ikke nogen, der har fået endnu. Hvad level er du på minigabber? 23. Hvad hedder det? Ej, kakuna, man. Jeg hader, når det er sådan nogle lortepokémon, der bliver mørket ud. Jeg kunne faktisk godt gøre det der quickball på lånes der. Finder du det helt rette tilbehør, der beskytter dine ting på? 22. På Boxit.dk. Det er kun Hukkes Fest. Vi har åbnet ny prisbutik i Steinstraße i Flensborg. Jeg ved godt, jeg filmer lidt mærkeligt lige nu, men jeg har sindssygt meget hænderne. Vi har været ude på Pokémon-jagt hele dagen. Cykle rundt, kørt rundt, som jeg har set, og nu skal vi op og lave pizza med chili cheese tops på. Det skulle være rigtig lækkert, fik jeg at vide, så det prøver vi lige. Jeg ved godt, det er mærkeligt, men så nu er vi på vej derop. Yes. Seks over det. And I can do it if I believe I can touch the sky. I det mindste så udtaler hun engelsk bedre end jeg gør. Og klokken er 11 nu, så jeg vil nå ned og tage en cykel, eller min mors cykel, se om jeg kan nå bussen, og om jeg kan jeg aldrig prøve at tage en cykel med i bussen før, men det vil jeg gøre, for jeg overgår ikke at cykle igen. Så ja, det vil jeg gøre, fordi jeg blev hentet klokken 7 i morgen tidlig, og skal til Ribe, så jeg vil komme hjem ad nu. Stop, ja. Det gik fint nok med cyklen. Det var lige til. Det var faktisk gratis at have den med i bussen. Det var meget rart. Jeg havde bare glemt mit buskort, så det var meget godt, jeg havde nogle småmønter i lommen. For da jeg skulle fikse min skærm sidst, som stadig ikke blev fikset, den er stadig ikke fikset, det er fucking noget... Jeg kan ikke, når jeg er udenfor, og hvis se noget ned i min skærm, når der er lyst. Jeg kan intet se, stort set. Der er sådan en stor vignette rundt om, så jeg kan se det der inde i midten, kan jeg lige fornemme, men jeg kan kun se det kvart af det, fordi skærmen er fyldt op med de der streger der. Det er sindssygt belastende. Jeg gider ikke snakke mere om den skærm. Altså, gider simpelthen... Nå, men det havde været en god Pokémon-fangst i dag. Vi hyggede os rigtig hejligt. Nu skal jeg til Ribe i morgen tidlig. Jeg blev hentet om 7 timer, så jeg skal ind og have noget søvn. Jeg skal også redigere vlog. Nu må jeg finde ud af, hvornår jeg gør. Men ja, vi ses i morgen. Tusind tak, fordi I så med. Jeg skal egentlig bare hjem og på hovedet i seng. Så ja, tusind tak, fordi I så med. Og vi ses i morgen i hvert fald til endnu en dejlig vlog fra Kasper. Ja, okay, godt. Vi ses. Hej.